Halløj, og velkommen til den her video. Det er jo sådan en dame op- og nedtur, kan man sige det. Kæmpe scuff games generelt. Vi prøver at lege lidt det der usynlighedstrik igen. Men det gik mindre godt. Det gik rigtig, rigtig godt til sidst. Vi vandt faktisk, mens vi var usynlige i det der Wick, det her bounty game mode her, som I får lov til at se. Og så der er nok også lidt klip fra de normale games, men som sagt, det var meget scuffed, så jeg klippede del af det fra. Og så, ja, men det vil jeg gerne lige have med, det der med, at vi vandt, mens vi var usynlige, det var genialt. Så ja, vi får nogle clips af det her. Okay, jeg dropper altså lige navigere. Bare godt, så ved jeg ikke. Det er nok til at nakke mig selv med. Så det er ikke sjovt. Det. Så kan det sgu være lige meget. Ja, så er det ikke så sjovt. Nice. Wait. Wait. Foran en. Hit it. Ja. Er der et OB? Død. Ah, nice. Er du så også. Der var nogle andre skud nedefra. En arm. 31 ud. Er den nader sig selv, eller hvad? En knocked. Nice. Død. Nice. Foran en. Wait, wait. Satans. Og der kommer et hold mere. Okay. Okay. Fire gange af jer, så er vi ligesom i gang. Lilla pump. Okay, hvor? Der er en grøn en herovre. Jeg finder en bedre pump. Er det også en plump? Jo. Lilla pump. Lille bedre til at finde pumps. Jamen, jeg havde allerede fundet en lilla en. Ja, men altså vi... Jeg tænker mit hånd. Nå, på den måde, på den... På serveren til at finde pumps. På den måde, okay. Skal vi bare tage en skrænspande så? Det er jo ikke inde rigtigt. Så skal vi... Ja. Yeah. Ja, yeah, det tror jeg. Det der er lidt smartere her. Så du skal have smadret hele den der. Ja. Jeg er måske ikke død, for jeg prøver at pune ham. Jeg prøver måske at pune ham lidt for meget. Det skal jeg måske og bare bruge min shotgun. Oh. En arm, han nokkede ham her. Giv mig lige dit. Okay, han er over mig. Ja, han fik mig. Han første nok, fordi jeg gjorde lidt det samme. 100. Ja, en har et intet HP. Sådan en sort skin. Fucking hell. Blå keys. P90. Det er dårligt. Nej, det er faktisk ikke så dårligt. Fint. Kæft, det er godt timet, det der. Ja, hey, vent lidt. Vent lidt. Okay. Der er ikke noget backbling her. Nej, vent. Nej. Kan du se mit våben? Nej, kan du det? Jeg kan se mit våben. Nej! Okay, sådan der, okay. Det er, jeg pættede dit kæledyr. Der ligger lige en Nados, og... Sådan der, så ligner det... Jeg kommer til at droppe min sniper. Det er krat i maløjen. Jeg tør ikke pick den op, jeg er bange for at hoppe ud. Wait, kan du se partikler fra mit skin? Ja. Der er sådan din ildting, tror jeg. Ja, nej, det er fra... det er, jeg har den der burn style på min kage, mand, der. No. Hvilke skins er der ellers partikler på, som man sådan kan... Der er på ham der... ham der, den tynde fyr der. Tynde? Ham der Halloween-skins, ja, der? Åh. Oh. Så snyder vi heller ikke helt, så kan man godt se noget, at man er her. Fuck. Hvad helvede er det der for troen? Ui. Nu tager jeg bare lige min net igen her også. Giv mig. Så nej, man kan ikke have emote, okay. Du kan se, jeg kan se dig. Nej, jeg kan se mig. Wait, what? Kan du se mig? Nej, jeg kunne stadig kun se mine partikler. Jeg kan se mig sidde i fosterstilling. Altså, jeg var inde og kigge, ja, det gør jeg var inde og kigge i replay. Og så prøvede et screenshot. Ja. Kæft, det så jeg kædet ud. Sådan kunne... sidder jeg lige nu, bortset fra at jeg flyver over jorden. Nå, vi skal næsten... Ja. Edit er du? Okay. Ja. Klar? Ja. Heat. Dang it! What? Der fik vi den ellers, men den virkede bare ikke. Jeg vil sige, vi skal sådan prøve, og skal vi bygge helt vildt højt op. Og så hvis vi tager fall damage, så er det bare surt jo. Ja, det kan lige her også, mener jeg. Lige her på den anden side, Taco. Jo, lige her. Heat. Really nice. Okay,
skal der ligge et våben? Altså her, jeg har en lille P90, jeg kan smide. Ja, ja, ja. Der er kun 4 spillere tilbage. Eller, nej, hvad? Der er 3 spillere tilbage hernede end os. Godt ved, jeg smider lige en miniskud også, fordi det skal jo lige ligne. Altså, nå, okay, det ligger bare derovre, okay. Kan man godt skifte sit bed herinde? Ja. Okay. Det var et voldsomt tidspunkt at teste på, men ja, det kunne man godt. Åh, en gamer. Kom nu her. Ja, men altså, det er fint, du kan bygge, men kom nu herhen. Ja, jeg bliver nødt til at hoppe ud, kønne. Nej, jeg har ikke mistet det. Hvordan? Han kender tricket. Nej. Ej, det er selvfølgelig uheldigt. Hvorfor skal de også lige kende tricket? En skaldet. Han har 1 HP mere. Han har bare en god pump. Hvordan? Jeg skal reload. Hvordan er det? Hvorfor skudder den noget 24 om der? Hvordan er det? Ingen af dem er døde. Oh my god. Ej, det er selvfølgelig uheldigt. Der er nogle andre skins, der er particles. Partikler. Det er der nok ikke så mange, der har. Okay, jeg skal prøve så meget med at have brune folk. Der er en nok her. Bare man! Heated! Very nice. Jeg tror det. En arm, han har 105. Et rødt skin. Oh my god, min shotgun, det rammer bare ingenting. Og de er begge to i min box, okay. Ikke nogen mats. En shotgun. Oh my god. Det er best looter around. Simpelthen. Jeg skulle et andet hold ud vestfra, det er nok dem på risky. Efter boys. Det må man sige. Du lige fange en mere af dem. Yes. Yes. Mange tak. Op et våbnet. Er det den samme skraldespand, du er nødt til, eller hvad? Ja. Yeah. Okay. Det skal være en ren revanche. Og det er ovenikøbet en skar, der ligger på jorden igen. Det er... Er den lilla? Den er lilla. Det er jo faktisk déjà vu, det her. This is the one. Og når vi så fejler vores trap, så er det kæmpe déjà vu. Det gør vi ikke. Okay, så er det ikke déjà vu. Vi fejler tingene, der kommer derned, som det er en... Skal vi bare nok ham? Ja, han spørger en sporsniper. Jeg kan bare mærke det. Oh my god. Ej, det er ikke hedder. Nej, det er ikke. Oh my god. Der er ingen mads. Og så, okay, så triple burster han mig. Ja, han kan ikke sætte os skud. Selvfølgelig rammer han alle tre skud med sin burst. Jeg har det hjemme og hugger dit. Skal man huske at lightboatet lige ind. Sådan, tager den der. Det er jeg har det hjemme, at jeg ikke hugger dit, det der. Hvordan spottede han mig? Ej, det er selvfølgelig også. Oh my god. Hvordan? Ja, han sidder og kigger lidt bag på dig, man. Sniper ham derovre. Ja, han sniper ham. Han har skjold. Ham den ene der... Oh my god, ham den ene der reboot har 1 HP. Så en der. Han sniper efter mig, ham der. Sniper efter alle, tror jeg. Oh my god, hvor er det, jeg bliver skudt fra? 140 meter med en AR. Som scuff loot. Ja, det er det altså. Meget træninger der. Det kan jeg ikke sige. Oh my god, han skjold. Eller, ui, insane lag. En mere, der kommer op. Han er død. Oh my god, jeg rammer ham 3 gange med min tag. Han er ikke død. Nice. Han er død. Lige stedet hus ikke er lootet. Det kunne også være lækkert. Og der skal lige noget skjold også. 25 minis. Det er mange. Ja, en lige. Oh my god. Jeg blev så læset af en anden en. Dengang han blev sort skin. Det var en tredje. Oh my. Ah, det er bare lækkert. Det er bare det er kratt i med fedt. What? Altså, hvad? Kan vi ikke bare få noget fucking skjold? Ah, men Frenzy, det er også godt. Vi lander risky. Der er mere lunge risk. Ja, sure. Okay. Okay. Det er bare fedt, Johan. Ja, det er fedt at blive spæt i ryggen, var klik-klak. Mr. Klik-klak, han havde næsten givet til dig. Indtil videre. Ikke bedre loot end risky. Nej. Nej. Men der var også mange boys, selvfølgelig. Jo. Ja, men der er en guldskar her, så det er jo altid noget. Okay. Og der er en guld P90 til dig. Ikke P90, AUG til dig. Så.
Min shotgun ikke skadet noget. Lad det andet hold, jeg skyder til ryggen nu. Oh my god. Han er low. Han dør på all limits, tror jeg. Nej, hey, what? Det gør han ikke. Hvordan er han ikke død? Bare hjælp mig med at spille dem her, så. Ja, ja. Der er Kims nu. Jeg har brug for en dage, jeg gør den. En nok. Der kommer også nogle RPG'er på den anden side af. Ja. Surprise. Ja. Er det en, er nok den ene herovre? RPG'er fra nord af. Jeg har ikke lavet match. Åh, oh, jeg blev bare laser fra nord. Jeg har ikke lavet match. Fucking hell. Ja. Så smart. Nej, jeg kan ikke hjælpe det, fordi han ligger der. Oh, shit. Altså, alle, hvorfor alle vores games er sådan her? Ja, der skulle være nogen. Skuft nogen. Ja, det har det altså. Ved du hvad, vi hopper ind og spiller det der bounty der. Det kan jeg mærke. Det er de også. Okay. Det, så prøver vi bare noget andet. Det er ikke sikkert, at vi får skraldespands eller en, du ved, så switcher vi det lidt op. Okay. Jeg kan mærke, vi er ved at være trætte af det her. Yes. Ja, ja. Skal jeg da med lidt. Yes. Go, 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 go! Prøv at se, når jeg kommer om bag dem. Det er det eneste, jeg lige kan. Men hvis du... Ej, I har også spottet mig. Fuck, jamen. Ja, ja, du har handlet på mig nu. Ja, han er sjovt. Ja. Oh. Okay. En rejse uden lige. Sådan. Hold hjem. Det er godt i dag. Ja, det kan man godt kalde det. Det er, ja, kæmpe, kæmpe skoft. Det er et forkert game mode. Nu hopper vi ind i det andet, ikke? Jo. Så skal vi så, nu bliver vi anti-skoft. Okay. Men får man suit på, hvis man er en dreng? Eller får man bare den der? Man har ikke sådan suit på, man har sådan en ny sådan militær... Du ved, sådan lidt ligesom sådan... Jeg tror, de får skinner, der har det måske. Jo. Nej, jo, nej. Det er sådan... Hvad er det for et skin, der har det? Merch. Jo, det er det ham. Oh, er det her, hvor vi er sammen med en pro? Jo, det er her pro. Åh, oh, sådan. Wait, er det ikke? Er det ikke Verge? Det er der ham. Det er der ham. Han har den der maven. Det er sgu da Verge. For helvede er det Verge. Kæft, jeg er klog, mand. Okay, men vores pro-mate, han er jo ikke død endnu. Lille bedre. Og han lyver faktisk ikke, når han siger, han er pro. Jeg tror, det bliver sådan her. En nok, dog. Jeg bliver nødt til at komme ud, jeg har ikke noget skjort. Meget sikkert, sikkert for en. Jeg tror måske, jeg kan være, jeg kan fange nogle flopper med min harpoon. Det er også. Åh, oh, han var inde i min box. Ja, jeg kommer ind, men jeg kommer også ind bag her, men... Oh my god! Ej, det er selvfølgelig... ja, selvfølgelig. En boss mate. Ja, han har ja. En HP kun. Ja, jeg har ikke nogen masse til at bygge op her. Nice! Det når jeg det her. Vi vil også delete. Fuck. Satans. Det er rigtig dumt at have den i starten. Fuck, jeg skal redde Oliver, ellers dør han sgu da. Det er hans sidste liv, det der. Safe ham. Hej Oliver. Åh, hvis vi bliver etterring, så er det lige på at gemme os i en høstak. Dem, de kan finde os. Oh. Som du ved, den der bug der. Okay, ja, lad os prøve det. Så, jeg bliver sniped af nogle andre. Og nok. Missionen er simpelthen kunne. Ja. Vi nakker førstepladsen. Tar all glory. Finder en skraldespand eller en høstak. Ja. Skal vi kratte med bare debate hele serveren? Ja, okay. Jeg ligner lidt en løve med den sådan, nærmest en manke det her. Jeg skal bare tjekke. Ja. Ikke så noise. Ej, det er ham den anden der. Holdet. Ja, men ja. Undskyld. Det er en holdspil. Jeg havde ikke holdet. Sådan. Absolut beamet. Kom ned til mig, absolute min ven. Absolut snipe. Ja, jeg tager vinden her. Nå, okay. En arm på skjold. Det er jo slet ikke, jeg ikke havde det her. Holy shit. Ja, der er rigtig mange her.
Oh my god. Ja. Okay, du er ned igen. Det skal... jeg ved ikke, om jeg er sikker. Nej, ikke ham, man er skjort. Er nok... jeg er gemmer mig. Sidste. Det var ikke sidste. I am to slay. Han er 1 HP. Nej, han glidt. Nej, sådan kunne. Der er flere. Der er en til, der er nok fanden. Ja. Ja, ah, det får du ikke lov til, at det kommer igen. Jeg har en trap. Han lægger sig ind foran ham der. What the fuck. En sidder midt og derinde. Det er stoppet ham. Det er en nok lige nu. Oh, nice. Foran ham. Han er videre med fisken her. Altså, han prøver at trap os, men han ramte ikke. Travel mate. Jeg skal løbe, så dør jeg. Ja. Han er low, han død. Han død helt. Begiver så spray i bunker. Der er nogen, der lander, tror jeg. Der er nogen, der lander lige bag mig. Det kan jeg ikke komme til. Der er der en, der bare holder i bunden for mig. Jeg vil gerne have mig ud her mere. Fik ham her. Nice, der er en med mig. Han vil meget gerne holde i bunden. Han død helt. Okay, vi skal ikke nok flere, så virker det ikke. Vi mangler 40 point. Der er en lige nede under mig. Kan vi skade den der? Kan vi komme over den bare? Ja. Jeg har en burst, så jeg kan ikke... Jeg tror, hvis du burster den nu, så har vi den. Okay. Ja, det er der. Er du over den? Ja. Go. Nej, for helvede der kunde! Jamen jeg troede du editede, og det så gjorde du ikke, da du sagde det. Der er en mere her, der er en mere her. Du skal da bare skyde på vej ned. Men jeg troede, at jeg skulle edit, jeg blev forvirret. Okay, ja. Go igen. Jeg editede dig. Okay. Er du over den? Ja. Nu har den 1 HP. Til det er selvfølgelig uheldigvis ikke skadet den ned. Den er 1 HP nu. One more time. Ej, det er lidt akad. Hovligt. Hvor er den henne? Er du over den? Ja. Go. Ja, ja, ja! Jeg kan ikke se de bæbling. This is so sneaky! Ja! Yeah. Hvad så anden plads? Men ja, det er selvfølgelig... Jeg ved ikke om... Og der er kun tre mennesker, men de kan ikke vinde uden os, så de skal nok os. Det er rigtigt. Og please vinde næste zone os. Ja. Ellers er det rigtigt, jeg ikke havde. Ej, de løber en vest. Ja. 5 minutter, så slutter kampen. Og zonen... Der er 4 tilbage nu. Zonen bliver ikke mindre. Og det er han har set os bygge os op og sådan noget, prøve at lave det der. Jamen, jeg vil ikke lige... Ja. Han tror, vi er oppe. Ja, og selvom de nakker hinanden, de kan, ja, han død der. Så er der en tilbage mod os. Du skal sidde helt stille, tror jeg. Jeg tror ikke, du skal bevæge dit backbling. Hvor nej. Skal vi trappe ham, hvis den kommer herind? Lige for at se, hvor langt... Jo, hvis den er helt... Nej, lige for at se, hvad der sker, måske. Han er på vej over til... Han har ikke lagt mærke til det. Det kan også være, at backbling ikke er synlig for ham. Han bygger op. Jeg giver ham lige en mini. Sådan det der. han kigger bare så, hvor er henne? De er lige her. Men han er ret forvirret. Mappet lyver. What is going on? Lige her. Wait, han kan ikke nakke os. Wow, what? Oh, easy win, easy life. Ja, det er jo nemt. Okay, så venter vi bare lige 3 minutter. Nej. Skal vi lige give ham en mini mere her? Ej, skal... Nej, helt klart på ham, han er en forkerte boks. Jeg gav ham lige en mini mere. Ej, det er også uheldigt. Ej, det er kæmpe uheldigt. Ej, hvor er det så træffet ham. Men det er sådan en herre dårlig building grid, det her. Ja. Og hvis vi får... Hvis vi vinder 3 minutter, så får vi, hvad vinder vi? Bare... Der snakker bare en mate. Det er min. Ah, så tag den. Ah, så alligevel ikke. Okay, så tag den der. Next. Ja, jeg kan se mig selv. Hold da god. Next. Jeg kan se mig selv. Ja, men jeg kan ikke se dig. Så du kunne tænke, at jeg havde før.
Så må jo update spillet Fortnite, hvis det ikke... Fake hitmarker, du havde sikkert. Det skal lige passe en forsøg, din ven. Ja, ja. Ej, det er også ufemt, men det kan vi ramme, det vidste jeg ikke engang. Ja, jeg troede også, at vi kunne blive ramt. Og hvis han bygger så højt nok op, ikke vi går ud og spise for ham. Men han har jo liv mere. Altså, det er lige meget. Ja, hvis han bygger så højt nok op, så er jeg. 2 minutter! Du har 2 minutter med et. Wow. Åh, fam. Kæft, det er OP, det her. Han er ikke tilfreds. Nej, kan jeg godt forstå. Altså, der er nok stolen ikke bliver mindre. Ja. Slap det. Du lader mig hammerne akkurat. Her er nogle flere rockets til dig. Værsgo. Oh. Her lægger han ud. Han er lige vand. Oh. Wait. Er det en fake bait? What the fuck? What the fuck? Skal vi ud og sætte os ved siden af ham? Okay. Det kan også godt være, hvis han disconnected nu, så kan det være, han troede, det bare var hans internet. Nå ja. Jamen, her sidder jeg. Det er simpelthen også ærgerligt. Det er fest uheldigt. Og vi har den i synk. No. Easy win. Så sidder vi bare her, uden at lave noget, og så vinder vi bare. Ej. Okay, det er alligevel broken, at man ikke kan blive ramt, det troede jeg ikke. Nej, det vidste jeg godt nok heller ikke. Da jeg begyndte at APG, så tænkte jeg bare, fuck. Perfekt igen. Og du synes jo, hvor er der også skuffet? Ja, ja. Det har været den mest, kæmpe skuffet dag. Ja, det er ikke engang løgn. Så det finder, at vi vinder på en skuffet måde. Det er faktisk helt okay. Alt går op i en højere enhed. Perfekt. Kæft, det er dumt. Mega dumt. Men fuck, det er også fedt. Oh my god.